Lars Justesen, vi tager imod Esbjerg i morgen. Det er jo lidt af en bundgyser nu, når de ligger næst sidst i tabellen. Vi ligger selv sidst. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det er da en kamp, vi håber på bliver spillet på vores præmisser. Det vil sige, at vi vil gerne have en masse fysiske dueller. Vi vil gerne stå kompakt. Vi vil gerne køre en masse omstillinger. Og så skal vi bare ud og vise en masse energi. Sidst vi mødte Esbjerg, der endte med en 3-1-sejr. Hvordan skal vi ligesom gentage den succesoplevelse? Jamen det er lidt det, jeg har været inde på her. Altså det gælder om, at vi skal være skarpe i begge ender af banen. Vi skal putte de chancer ind, vi får, og så skal vi spille no-nonsense i eget straffesparksfelt. I går der kom en melding fra DBU om, at vi blev taberdømt i den her såkaldte Tamburassa. Er det noget, der har haft indflydelse på oplevet til kampen? Nej, overhovedet ikke. Den kamp lader vi nogle andre i klubben tage sig af. Vi har den i banken som sejr her. Og det positive, vi fik med fra den kamp, det arbejder vi stadig videre fra. Vi havde også en god kamp i parken, så hvor at vi selvfølgelig skal have justeret nogle få ting. Ellers så er vi bare videre. Hvor mange tilskuere håber du på, der kommer i morgen? Jamen, jeg håber selvfølgelig på, at der kommer en stor opbakning. Og gerne de får en lidt bedre oplevelse end sidst, hvor der kommer regn med. Altså, der skulle blive godt vejr, så jeg håber på mange tilskuere på lægterne, der kommer og hjælper os frem til en sejr. Og så lige til slut et bud på resultatet. Jamen, vi vinder 2-0 i morgen.